Drømmer du om at blive en effektiv, kompetent og ærlig behandler, og at kunne leve godt af det, og samtidig måske lidt bange for, om det er den rigtige retning for dig, jamen så er du kommet til det rigtige sted. Jeg er Jim Øs, fysioterapeut fra Skodsborg, osteopat fra IAO, og jeg har sammen med Pernille Thomsen, lektor og forfatter til blandt andet bogen Husk at fodre din søhest, udviklet en uddannelse, hvor at vi med vores tilsammen over 30 års undervisererfaring formidler avanceret stof på et niveau, hvor alle kan være med. Samtidig har vi altså sat en kvalitetsbarre rimelig højt, og det gør altså, at vi kun har én årlig opstart med et hold med begrænsede pladser. Vi har sørget for, at der i uddannelsen er indbygget blandt andet anatomi, fysiologi og sygdomslære, så du allerede fra dag 1 som færdiguddannet, jamen der er du RAB-godkendt, og dermed også momsfritaget, for det er altså okay at kunne leve godt af og hjælpe sine medmennesker. Så hvis du er lidt i tvivl om det er det rigtige for dig, jamen så kom til en 1,5 times uforpligtende gratis informationsmøde, og så kan vi sammen finde ud af det. Så klik på linket, meld dig til, og så ses vi.